I januar vedtog Folketinget et lovforslag, der stiller krav om registrering af medarbejdernes arbejdstid. Det betyder, at alle danske virksomheder skal have indført et tidsregistreringssystem, så I kan måle den daglige arbejdstid for alle lønmodtagere. Formålet er at sikre, at I overholder EU's arbejdstidsdirektiv, som sikrer daglige og ugentlige hvileperioder og sætter loft over den ugentlige arbejdstid. Loven forpligter alle arbejdsgivere til at nummer 1. Indføre et objektivt, pålideligt og tilgængeligt system til registrering af arbejdstid. Nummer 2. Måle den daglige arbejdstid for hver enkelt ansat, også de funktionære ansatte. Nummer 3. Sørge for, at medarbejderne til enhver tid har adgang til deres registrerede arbejdstidsoplysninger, også hvis de fratræder. Nummer 4. Opbevare data i 5 år. Loven træder allerede i kraft den 1. juli 2024. Det betyder, at I ikke har lang tid til at blive klar, og derfor er det vigtigt at komme i gang nu. En tidsregistreringsløsning er ikke noget, man implementerer fra den ene dag til den anden. Det kræver viden, erfaring og kompetencer. Det kan rådgive jer om, hvad det er den bedste løsning for netop din virksomhed, og derefter sikre, at løsningen bliver implementeret ordentligt og til tiden. I Promark har vi mere end 40 års erfaring med at implementere tidsregistreringsløsninger hos store og mellemstore virksomheder i Danmark. Vi sammensætter et dedikeret projektteam, så følger en velafprøvet og veldokumenteret proces med fokus på fremdrift og effektiv implementering. Fra opstart til go live. Vi sikrer den nødvendige træning undervejs og er også på plads til at hjælpe jer, når I er gået i luften med jeres nye løsning. Det giver ro i maven og tryghed i hele processen. Vores erfarne konsulenter er klar til at rådgive dig og dine kolleger om, hvordan I kommer i gang, og hvorfor det er vigtigt at tage stilling nu, hvis I skal nå det i tid. Husk på, at den 1. juli er midt i sommerferien for mange, så derfor er det en god idé at være klar til at registrere lidt før. Book et møde med os for at høre mere om, hvordan I løser opgaven og bliver compliant til tiden.